Hej YouTube, Mathias her, og min YouTube-kanal, den går fint nok, men jeg vil gerne have nogle flere subscribers, så jeg håber, at det her vil hjælpe. Det jeg vil sådan cirka tænker på, jeg vil lave af serier, eller, ja, fordi jeg for det er for meget rundt med for mange serier. Det er stop-motion-videoer med Batman, fordi jeg er allerede i gang med en god en. Og så den her nye serie, som jeg vil lave rigtig mange af, den hedder How to Make. Så tror jeg, det bliver Markus og Mathias byggeprojekter, eller også kan I lave en comment, om jeg skal lave noget nyheder omkring Lego, eller vise Lego-sets, ligesom Brick Queen og Brick the Bricks og sådan noget. Men i der er det en How to Make, så jeg vil lige starte med at vise, hvordan man bygger en Green Arrow. I skal starte med at tage nogle Green Goblin ben. Så skal I tage en Green Goblin, ja, hvad det her nu hedder, maveplade. Ja, det her maverumplade. Og så skal I tage nogle hudfarvede arme, en grøn hånd og en hudfarvede hånd. Så skal I tage, som jeg kan ikke huske, hvorfor det er ud fra, det er ikke Superman, for det er et face, og det er heller ikke, jeg kiggede, og det er heller ikke Bruce Wayne's, så vidt jeg ved. Så skal I bruge noget Aquaman hår. Men hvis I ikke har Aquaman hår, så skal I bruge fodboldspillerens fra Lego minifigur hårene. Så putter I bare det her på. Og se, så har vi en god tilpas, men han skal også have en hue, for at man lige laver. Og der har jeg sådan en hård guidebue, men for at man får, så kan jeg lige vise en fed stilling, I kan holde jeres bue i, I kan gøre under, når I filmer. Den her synes jeg er helt vildt fantastisk. En god stilling, jeg fandt ud af, at man kunne lave. Se, hvis I så. Så kan det lige, han skal til at trække i buen. Sådan her, så eksempel, han skal lige til at trække i buen, og så give slip. Så synes jeg er en god stilling. Jamen, det var første omgang af How to Make. Hej hej.